ud til Morphe, og det er simpelthen en subscription box, hvor man sjovt nok får Morphe børster. Og det er super fedt, seriøst. Jeg linker selvfølgelig ned i description. Jeg har en kode, eller et link, I kan gå ind via, og så får I en gratis børste, hvis I bestiller det her abonnement, og jeg får også en gratis børste. Så det ligger i hvert fald nede i description, så I har mulighed for det. Det koster omkring 160 kroner om måneden, alt efter kursen på dollaren. Og det bliver sendt fra USA. Men der kom ikke 12 på, fordi de gør et eller andet. Selvfølgelig kan jeg ikke love det, for det er ikke mig, der står for det. Men you never know. Men indtil videre, så siger alle, og alle, der har fået det længe, at der aldrig er kommet 12 på. Så det går vi ud fra. Man får imellem 4 til 8 børster om måneden. Og for sådan en som mig, der er det bare mega fedt, at man kan melde sig til sådan noget, hvor man rent faktisk får børster tilsendt. Fordi jeg er rigtig dårlig til at købe børster. Så her der bliver vi simpelthen lige holdt updated på børster. Så det er fedt. Morphe børster synes jeg er rigtig gode, og især rigtig gode til prisen, for de er ikke særlig dyre. Ja, det lyder bare som om, at den her video er sponsoreret, og det er den bare overhovedet ikke. Fordi jeg sidder bare og snakker om priser og så videre, sådan helt mekanisk. Men det var bare informationen, jeg tænkte, at I lige skulle have på det her. Så ja, lad os bare komme i gang. Jeg er sindssygt spændt på det her, fordi det er kun anden gang, som sagt. Og ja, så kan man ikke lade være at være lidt spændt, vel? Det første, jeg trækker op, der er altid en brochure. Og der står Fight Like a Girl. Og så er der faktisk billeder af børsterne. Og ja, det er pretty much lyserødt tema. Yes, jeg elsker lyserød så mega meget, altså. Thumbs up fra min side af. Oktober 2017, Morphe. Og så indeni her, der står der, hvilke børster der er. Og vi har fået 5 børster i den her måned. Så ja, jeg vil sådan set åbne dem og fortælle jer, hvad det er for nogle børster, vi har fået. Den første, vi har fået, de er, by the way, alle sammen med lyse børstehår. Og sådan lidt rose gold her, på en eller anden måde, men nok... Ej, den er faktisk mere lyserød, men de bliver lidt rose gold ved siden af det lyserød her. Også et lyserødt skaft, så det her, det er mega cute, det er lige mig. Men det her, det er en Morphe PK45, og det er en angle brow børste. Til at lave bryn med, så står der Morphe her med, ja, den der lidt lyserød rose gold skrift. Så en browbørste, super fedt. Det næste er Morphe PK14, og det her, det er en powderbørste, tapered powderbørste. Øj, den er så lækker blød, det er helt vanvittigt. Og så står der Morphe her, og samme stil selvfølgelig. Godt, hvor er den blød. Ej, hvor er den blød. Jeg elsker det. Jeg synes også, det er mega cute, at de er hvide. Altså, børstehårene er hvide. For jeg har mest sådan sorte børster egentlig. Super lækkert. En powderbørste oven midt i det hele. Så har vi en PK4. Og det er en contour blush børste. Den er selvfølgelig kantet, så man kan lægge en lækker contour med den. Den er også bare mega blød. Altså, den er jo selvfølgelig lige så blød som den her, kan man sige, ikke? Men har en anden form. Jeg har lyst til at tage min makeup af og lægge en ny makeup, bare for at prøve dem her. Jeg elsker at prøve nye børster. Den fjerde børste er en PK36, og det er en tapered blending brush. Og Morphe står der. Så det er også mega lækkert. Den er selvfølgelig lige så blød som de andre. Det behøver jeg næsten ikke at sige mere. Så jeg glæder mig helt vildt. Lækkert. Den sidste børste, vi har fået, den hedder PK524. Langt børstenavn, synes jeg godt nok. Og det er en oval shadow brush. Så det er sådan en her. Oval en, kalder de den. Som er lidt flad og lidt lækker til øjenskygge. Og så, ja, det obligatoriske Morphe her. Sorry, mine negle, de er simpelthen, jeg har ikke nogen negle på. Jeg plejer nogle gange at lægge negle. Det sidste lange stykke tid, så har jeg bare overhovedet ikke lagt negle. Så når jeg laver sådan noget her, så ser mine fingre simpelthen så grimme ud, altså. Men ja, det er hvad det er. Det var simpelthen den sidste børste. Så det her, det er jo en rigtig god blanding af børster, synes jeg, vi har fået. Vi har både fået noget til puder, børster og kontur og brow og øjenskygge og sådan noget. Så der er sådan en rigtig god blanding af børster. Det er jo lækkert. Så ja, jeg går lige hurtigt igennem igen.
PK45 Angled Brow. PK4 Contour Blush Børste. En PK14 Tapered Powder Børste. PK524 Oval Shadow Brush. Og en PK36 Tapered Blending Brush. Så for 160 kroner, 159 har jeg betalt den her måned. Der synes jeg sgu det er helt okay, fordi nu ved jeg faktisk ikke priserne lige på den her collection her. Jeg har faktisk lige prøvet at søge på det, men jeg kunne ikke lige finde det sådan lige hurtigt. Men jeg tænker, at normalt så plejer deres Morphe face brushes at koste omkring, alt efter hvad det er for nogle, men de har rimelig lækre, omkring 80-100 kroner. Nogle gange lidt over, men det tror jeg ikke, de her gør. Så omkring 80 kroner per styk. Jeg er ikke sikker, men det kunne jeg forestille mig. Så der har man allerede fået pengene hjem ved de her to. Og så er der 2 shadow brushes og en angled brush, som måske koster 50-60 kroner stykket, hvad ved jeg. Så valuen, den er der helt sikkert. De lyserøde, de fede, fight like a girl. Vi fighter med vores makeup. Woo, warrior. Så det er mega fedt, altså. Ja, jeg vil fortsætte med det abonnement. Det kan jeg ikke komme udenom. Jeg bliver så glad hver gang. Hvis I er interesseret, så ligger der link nede i description. Min Instagram kommer også til at ligge nede i description. Og så må I da super gerne follow mig, altså. Og se min video, og hvis I synes det er hyggeligt, for jeg synes bare det er hyggeligt at lave videoerne til jer, og også for min egen skyld. Vi ses bare mega meget snart, og så må I bare have det super godt. Hej!